Så er det jul igen. Bag ved mig er der fuld gang i prøverne til Hamlets seneste juleforestilling for hele familien. En eventyrlig kærlighedskomedie om et adeligt tvillingepar, som bliver ulykkeligt adskilt med et skibsforlis. De havner i landet i Lyrien og bliver rodet ind i et crazy kærlighedsdrama med de lokale. Shakespeares julebudskab er klart. Hvis du har et hjerte, så kast dig ud i kærligheden for at elske dig, præcis som de her dukker og mennesker gør. Og så endda ved juletid. Og hør her, jeg elsker jer alle sammen. Glædelig jul. Jeg elsker jer alle sammen.